Og velkommen til episode 4. Vi spiller videre fra der, hvor vi kom til sidst. Og vi er i gang med at mine kul. Kul. Min næste video, det ved jeg allerede, det bliver ikke episode 5. Min næste episode, det kan godt love, at det bliver en faction episode. Hvor jeg lige viser jer min faction inde på en server. Inden for den bedste server ever. Synes jeg i hvert fald. Jeg kunne jo selv prøve den. Kul. Jeg ved godt, det er lidt kedeligt, at jeg står og miner. Men jeg skal starte noget af det alligevel. Eller nej, det næste jeg skal, det er egentlig også mine. De næste par let's plays bliver nok, hvor jeg bare miner. Det skal være vores juletræ til juleaften. Der bruger vi et juletexture pack. Så skal vi danse om det her juleaften. Hvor er du henne for? Du må ikke forsvinde. Jeg har brug for dig. Der er du godt så. Du vil nemlig ikke forsvinde nu, når jeg har brug for dig. Se, jeg har minet før. De er ellers væk. Det er cobblestone. Kan jeg ikke også huske, at jeg har minet kul før? Da I så episoden. Jeg synes bare lidt mystisk, at det bare lige er forsvundet. Døde jeg med det? Det tror jeg ikke. Lige meget. Så har vi den her. Så. Sådan her ser en furnace ud. Så også lige have sådan en chest, når vi er i gang. Det var ellers været 3 stykker. Nå, jeg skal lige tjekke noget. I can mist. Take an inventory. Getting wood. Diamond to you. Okay, skal bare næste. Okay, så. Au. Jeg var lige en dobbelt mine. Tjekker lige hvilket lag. 83, okay. Det kommer til at tage et stykke tid det her. Men vi har masser af let's plays nu.
Ja. Så har vi også fakler. Sådan der. Jeg mener lige ved, om den her trappe ikke er slet. Den er jo snart gået i stykker alligevel. Så høj den. Så tid til kul. Til min kul. Var det ikke rigtigt, vi så farve? Nej, lige bare. Hvor tid du flyver nu, den her episode også ved at være færdig. Au. Du skal jeg... jeg har nok 3. Bare rolig for, jeg finder noget jern, så jeg kan klippe dig. Og så kan vi få os et dejligt seng, så kan vi sove natten over. Så behøves vi ikke at tænke på at få monstre på besøg. Fordi hvem kommer lige herop? Derfor jeg bor heroppe. Og der hvor jeg lader den fødes. Så kan der komme lys ind. Og så kan jeg brænde det der jern der. Så jeg kan få en saks til en seng. Men det her, det er et rumvæsen, hvor Peggy godt se, ja. Jeg har ikke normale vågne på, hvis jeg lige kan